Det er tirsdag den 3. november 2020. Og jeg er ved at pløje her på Skrånkry. Og det kunne meget nemt blive den sidste gang, da jeg får pløjet her, fordi vi har søgt om skovrejsning på de her 3,5 hektar. Vi lige har vendt rundt her. Her i gear. Det tager lidt længere tid, når jeg skal lave det hele med én hånd. Her har jeg lige sprøjtet lidt med Roundup for at tage lidt kvikrester. Og her på det grønne, jeg kommer hen til nu, der har jeg sået agre som en slags efterafgrøde. Ikke fordi jeg skulle, men fordi jeg lige havde lidt ekstra i såmaskinen. Målestokken, der står der, den er afsat af Rasmus Nygaard fra Skovdyrkerne. Det er her, skoven må gå til. Der skal være et vis afstand ned til bækken. Løft her. Det er den afstand her på cirka 30 meter, der bliver der brak. Nu vender vi. Bakker. Den er klar igen.